Og så mangler vi kun en eneste ting. Vi har toppen. Den er nu hvid. Vi har siderne her. Og vi har bunden. Men vi mangler jo lige at få de der på plads. Der er alle 4 forkerte. Og det bruger vi et move til, som flytter 3. Den flytter den derhen, den flytter den derhen, og den flytter den derhen. Så det prøver jeg nu. Og det er så det andet sværeste træk, så det er også sådan, at jeg lige skal tænke mig lidt om. Jeg starter med at snurre hele fronten hele vejen rundt. Drejer toppen til venstre. Så siderne ned. Og hele vejen rundt. Siderne op igen. En til venstre. Og hele vejen hjem. Så fik vi grøn på plads, så mangler vi lige 3 andre. Og nu vil vi faktisk gerne flytte den derhen, og den derhen, og den derhen. Så det vil jeg lige se, om jeg kan finde ud af nu. Fordi man kan nemlig egentlig selv vælge, hvorfor en vej man gør det. Så tager vi hele fronten rundt, og flytter vi det hele til højre i stedet for. De 2 sider ned, hele vejen rundt, 2 sider op, så har vi lige en til højre mere. Og så vender vi hele skidtet rundt, og så har vi den. Sådan.